Baswares Purchase-to-Pay-løsninger giver jer kontrol og et fuldstændigt overblik over hele processen fra indkøb til betaling. Automatisering er nøgleordet. I en grundpille der har vi Baswares fakturaløsning, hvor vi får over 90% af vores fakturer er på OIO UBL-format. Det betyder, at det er en elektronisk faktura, vi får. Og 25% af dem matcher vi op mod en indkøbsorder, som vi også lavede i Baswares løsning. Så der er en høj grad af automatisering, og vi sidder faktisk ikke og kigger på enkelt bilag længere af de 25% af vores fakturer. Så det har givet en høj grad af automatisering. Et andet eksempel på automatisering er contract matching. Vi kigger på fakturer, der kommer i perioder. Det kan være månedsvis, det kan også være kvartalvis. Og så skal det helst være et beløb, der er det samme hver gang. Så matcher vi det op imod en kontrakt, der kan løbe over flere år. Og så er der ikke nogen mennesker, der behøver at kigge på de fakturer. De bliver simpelthen bare håndteret og sendt til betaling. Og jeg har en rigtig god case på det. Vi har udenlandske studerende, som vi huser på kollegeværelser. Og der får vi 430 fakturer fra forskellige kollegaer i København. Og de kommer hver måned. Og der har vi før siddet og enkelt bilagsbehandlet de fakturer, men det gør vi ikke længere. Nu matcher vi dem op mod kontrakter, og det kører bare. Der er høj grad af automatisering der også.